Hej, jeg hedder Jannik, og jeg er en af medejerne i lægefællesskabet. Jeg vil fortælle dig lige lidt om, hvordan det er at være patient her i lægefællesskabet. Hvis du har et symptom eller en bekymring for dit helbred, ondt i knæet, ondt i ryggen, mistanke om infektion, ondt i maven, svimmel, træt, føler dig skidt tilpas eller hvad det nu kan være, så ring mellem kl. 8 og 9. Der sidder alle vores dygtige sygeplejersker samt nogle læger klar og vil garantere dig, at du får hjælp samme dag. Derfor har vi ingen ventetid. Enten aftaler vi en videokonsultation, så sparer du også transporttiden herind, eller vi aftaler, at du får en tid. For at vi kan garantere dig hjælp samme dag, så kommer du ind til den af vores medarbejdere, der her nu har en ledig tid. Du kan altså ikke selv vælge, men der er altid en erfaren speciallæge som supervisor bagved. Hvis du så har en kronisk lidelse eller får medicin, så vil du blive tildelt en fast sygeplejerske, som vi tilstræber, at du kommer ind til hver gang, også hvis du ringer mellem 8 og 9. Sygeplejersken vil sammen med en fast læge tilrettelægge opfølgningen af din sygdom og din medicin og lægge en årsplan for det. Så for at det her fungerer, således at vi kan hjælpe alle vores patienter og give mest til de med størst behov, så beder vi dig som patient i lægefællesskabet om følgende. Har du brug for vores hjælp, så ring mellem kl. 8 og 9. Hvis du ringer uden for det tidsrum, så beder vi dig om at ringe igen i morgen. Men medmindre det selvfølgelig er noget, der ikke kan vente. Så du skal hjælpe os, for at vi kan hjælpe dig.